Vi er taget til søen i dag for at fange en gedde eller en aborre, eller helst begge dele. Det er lidt blæsende, og det er høj solskin, som vi nok kan se, så det bliver lidt synkeligende og forhåbentlig også lidt popperfiskeri. Det håber vi. Ja. Heldigvis er søen omkranset af træer, så vi kan godt finde læ. Ellers så kan det godt blive lidt udfordrende i flydringene. Ja. Og så når vi plejer at fiske sammen, Lars, så kører vi med lidt forskellige setup. Og det er alt fra flydelinen helt ned til, hvad var det, den hurtigste synkende, vi havde? Synke 7. Søen, vi skal fiske på her, har sådan mange partier, hvor der er de her 5-6 meters dybde. Så det er vigtigt at have noget, der kan komme helt ned og fiske hen over bunden, men der er selvfølgelig også skrænter, der er interessante, og selvfølgelig også sivpartierne, så vi skal have lidt til det hele. Så mit setup her, bare fordi vi som regel fisker altid lidt med forskellige setup, det er, at jeg har en Scott Session klasse 7 med en synke 7 line. I klasse 6 ganske vist, men fordi de er så tunge, de her synkeliner, så kan det være en fordel at fiske med noget lidt kraftigere stænger. Også når det er lidt vind i dag. Og så det andet setup, jeg har, det er med en synke 2. Det er mine to stænger i dag. Hvad har du valgt? Ja, jeg går lidt mere i ekstremernes yderpunkter. Jeg har også en klasse 6 med den her synke 7 line på, og indtil videre sådan en meget farverig flue. Det er sådan håbet, at det er den, jeg skal fange op over på. Så den fisker rigtig dybt, og så har jeg valgt en klasse 8 med en kortklumpet flydeline, og det er den, jeg har popperen på. Så vi håber, noget af det virker. Ja. Vi skal nok komme ind på lidt mere detaljer og lige præcis, hvad det er for nogle liner og sådan noget, vi bruger, men det tager vi lidt senere i dag. I skal nok få alle tipsene. Vi har været ude på søen en times tid nu, og uden det store held må vi nok erkende, men sådan er det jo i fiskeri. Vi skal nok få fisk senere. Vi er gået på land nu for lige at vise lidt omkring vores line setup og forfang setup og sådan noget. Og vi sidder med to forskellige her, så Lars han kommer lige ind på det, han nu har kørt med her den sidste times tid, og jeg kommer til at fortælle lidt om mit. Jeg har valgt en Primal 9 fod klasse 6 i den serie, der hedder Mega, som jeg har sat op med min hurtigsynkende line, fordi det er egentlig den, jeg prøver at gå efter abborren med. Men man er nødt til at være lidt forberedt, fordi der kan jo næsten lige så vel hoppe en gedde på. Så for at komme langt ned, søen her den er relativt dyb, så har jeg valgt den her line, en Scientific Angler i den serie, der hedder Sonar Stillwater, og den hedder Synke 7. Og en væsentlig detalje ved den, det er faktisk, at selve skydelinen, den er også hurtigt synkende. Og man skulle ikke tro, det gør den helt store forskel. Men det giver faktisk lidt ekstra dybde, og det giver også lidt bedre kontakt til fluen. Og det er ret væsentligt, når man fisker så dybt. For enden af den line, der har jeg selvfølgelig et forfang. Og både gedeflue og aborrefiskeri, det foregår jo med nogle halvstore fluer og nogle gange nogle rigtig store fluer. Så det stiller noget krav til både forfang og line. Men forfanget er faktisk vigtigt for at kunne overhovedet at kunne vende fluen rundt, men man skal jo også huske, at gedder de har skarpe tænder, så man skal også have det her stykke wire på, så de ikke bider det over. Det her er et færdiglavet geddeforfang fra Scientific Anglers. Det er det her. Det er 7,5 fod lang, og der er et stykke kraftig monofil, som taperer lidt ned, hvor det så er bundet til den her wire spids. Og ligesom så mange andre forfang, så er det koblet til linen med en lykke til lykke. Lykken er bundet på forfanget, når man køber det. Så fortsætter vi ned til fluen. Wirestykket det er så bundet på med det, der hedder en Albright knude. Og det er cirka, 25 cm langt. Det man lige skal huske, når man, hvis man for eksempel selv binder sine forfang, det er, at det her wirestykke, det skal være langt nok til, at det kan gå på tværs af gedens mund. Så det skal altså være, jeg vil sige, minimum 25 cm. Og det gør ikke noget, hvis det er en halv meter, sådan set. For enden af det har jeg så lavet en lille lykke. Der følger så nogle crimps med, så man laver sin lykke og fører igennem, og så giver man den et godt slut klem. Og
I den har jeg sat en af de her små snaps, som gør det meget nemt og hurtigt at skifte fluen, hvis man skulle få lyst til det. Nu talte Lars lige om sit setup. Mit er lidt anderledes her. Jeg kører selvfølgelig også, eller bruger også Synke 7-linen her i dag, fordi vi fisker som sagt på en lidt dybere sø. Men det her er mit Synke 2 setup. Også en Scientific line. Og så har jeg mit eget færdigbundet forfang. Det er meget, meget, meget enkelt. Det er, jeg bruger, hvad er der, cirka 75 cm 0,50, 0,60. Det kan bare være nylon i virkeligheden. Det behøver ikke være fluekarbon eller noget. Og så er det bare et stykke wire. Det, der måske er vigtigt med det her wire, det er, at det er en wire, man kan binde knuder på. Så den type, jeg har valgt, det er enten den, som Arix laver, sådan en Predator 7x7, eller Scientific Anglers tilsvarende 7x7. De her to wire er mere eller mindre identiske. Forskellen er måske lidt med farven, om man nu er lidt til den brunlige nuance, eller lidt mere over i det grålige. Jeg har ikke konstateret, at der er noget af det her, der er bedre eller dårligere end noget andet. Den måde, jeg fastgør fluen på, er også med en snap. Den, jeg bruger, det er en, som Arix laver i en størrelse large. Sådan et, den hedder bare Arix Snap. Det, der er fordelen med dem her, synes jeg, jeg har aldrig tabt en flue på det. Jeg har tidligere oplevet med andre typer af connectors, at fluen kan ryge af i kastet. Det er jo ret store fluer, vi fisker med. Det er aldrig sket på de her snaps i virkeligheden. Og det er ret nemt at skifte fluen. Jeg sidder bare sådan en løs hængende lykke, kan man næsten kalde det. Og så kan man lige vride fluen af og sætte en ny på. Så jeg laver mange flueskifte i løbet af en dag. Og selv med kolde fingre på en vinterdag, det er så ikke det, vi har problem med i dag. Men selv på sådan en dag kan du gøre det. Så et ret enkelt setup med en Synke 2 line. Hjemmebundet forfang. Samme som Lars lige nævnte, det er lykke til lykke alle steder, så det er nemt at skifte en eller anden del ud. Så det er mit setup. Med en sniger, du lige fik grebet det. Fantastisk. Den gedde, jeg lige fik for et øjeblik siden, det var på den her flue her. En lille baitfish, fiskeimitation i hvid chartreuse. Det er en af mine gode venner i Holland, André Mikkes, der har bundet den, eller hans mønster. Det er nu mig, der har bundet den, men hans idé fisker utrolig godt i sådan noget lidt... Vandet er ikke spritklart her i dag. Det er sådan lidt, hvad skal man sige, sigtbarhed, måske et par meter eller sådan noget. Og der virker den her kombination af hvid og chartreuse fantastisk godt. Især når det er sådan en knaldsol, som vi har haft hele dagen i dag. Hvis ikke jeg fisker med dem her, så er min favoritflue nummer et, det er de her sorte fluer. Egentlig ret kedeligt, det er sådan en bucktail deceiver, vil man kalde det her, med en hakkel som hale og bucktail som front. Meget, meget brugte mønstre i USA til både musky og ja, også sågar øret, men sådan et basismønster til utrolig mange fisk, bass også. Det er nok min favorit, også hele vinteren igen. Og om vinteren er det rigtig, rigtig meget sorte fluer, må jeg indrømme. Sorte og måske med lidt indslag af purple eller gul, eller hvad man nu har lyst til. Helt generelt, der er mange idéer og meninger om, hvor store gedefluer skal være. Jeg er nok
mere tilhængere af sådan noget, der er den her størrelse her. Jeg ved godt, at mange af svenskerne, Niklas Bauer for eksempel, foretrækker jo kæmpestore fluer, og det har beviser han også igen og igen, at det faktisk fanger store fisk. Men det gør jeg altså også på de her. Og de er jo meget nemmere at kaste, meget behageligere at kaste. Så det er sådan, det er nok mit go-to-størrelse. Hvad er den? 15-16 cm? Jeg kan godt lave den lidt længere. Men det gør også, at det kroger de fleste fisk. Sådan en gedde, der kommer og tager sådan en flue, der ikke er større end det her, har meget nemt ved at suge sådan en let flue ind i kæften og dermed blive kroget. Men ja, selvfølgelig har jeg også i min boks, som I kan se her, der er jo et udvalg af alverdens ting og sager, alle mulige farver. Men som de fleste fiskere, der har fisket i mange år, jamen, så får man jo sine favoritter. Men det er klart, jeg kan jo ikke lade være en gang imellem at sætte et eller andet på, der sådan stikker lidt ud, når de dage, hvor det ikke rigtig virker, om det er sådan noget som det her, eller en stor brun ting. Altså, og alt det her har jo fanger jo fisk, men hvis jeg ligesom skal skære det ned til nogle ganske, ganske få mønstre, jamen, små baitfish, sorte fluer med lidt indslag af purple, og så måske en dag en gang imellem noget flashflue, eller et eller andet, som jeg startede med for 40 år siden, tror jeg, da jeg begyndte at fiske gedder. Ja, det er nok 40 år siden. Der var der meget flash. Så et godt udvalg af lidt forskellige fluer, men have nok af det, du altid synes er godt, eller hvad jeg synes er godt. Det her, det er mums. Klart efter sådan, nu har vi fisket en halv dag. Og det er jo ikke fordi, der er helt vild gang i den. Vi har fået en håndfuld gedder nu, mest små fisk, og så fik vi den her lidt større nu her. Og det er klart, de her tynde wireforfang, som jeg bruger her, 7x7 strands, de bliver jo lidt slidt til sidst. Så vi er nødt til lige at forkorte det her lidt. Jeg har bare sådan en gammel saks, jeg bruger til sådan noget her, til lige at klippe den over med. Og så lige fjerne de yderste 10 cm, ikke? Altså, det ville jo fandme være ærgerligt, når man har fisket, du ved, en hel dag, så den der rigtig store fisk lige pludselig bider på, og så er det forfanget, der springer. Det holder bare ikke. Så nu binder jeg bare lige den her på. Altså, det er lidt lige meget, hvad knuder man bruger her, men jeg bruger faktisk sådan en, der kan glide sammen, og det er mest for ikke at, jeg ved ikke, hvis jeg prøver at binde knuder på sådan noget wire her, det har en tendens til at lave sådan et lille kink lige foran fluen, og det vil jeg egentlig helst undgå. Lad den glide meget, meget langsomt sammen, så man ikke, jeg tror, det er varmen, der gør, at der nogle gange bliver sådan et lille kink, som jeg gerne vil undgå. Sådan her. Se, selvom jeg var meget forsigtig, jeg prøver at lægge mærke til, den har sådan en lille bitte kink. Jeg tror ikke, det betyder noget i praktisk fiskeri, men man kan jo prøve at undgå det. Og så er det ellers bare lige klippe det overskydende her af. Sådan. Synkelinefiskeri, især med de meget hurtige synkende liner, vi bruger her på søen, kan være meget mere end bare at kaste sin flue og sin line ud, og så begynde at tage hjem. Jeg bruger ofte det, man kalder tællemetoden, hvor jeg kaster min flue og min line ud, og så tæller jeg for eksempel langsomt til 5, inden jeg begynder at trække hjem. Hvis jeg så for eksempel fanger fisk i den dybde, så kan jeg gentage kastet, tælle til 5 og trække hjem igen. Så kan jeg holde fluen i nogenlunde samme dybde. Hvis jeg nu ikke fanger fisk i den dybde, så kan jeg kaste igen. Så kan jeg måske tælle til 10. Og det vil jeg måske gøre 10-15 gange. Hvis jeg så ikke fanger fisk i den dybde heller, så nyt kast. Og så tæller jeg måske til 15 eller 20. Og begynder at trække hjem. Med den metode, så kan jeg hele tiden ramme den samme dybde igen og igen, og hvad skal man sige, gentage den dybde, hvor jeg fanger fisk.